Det lå i tiden, at man enten var for eller imod. Man var ude på en opgave, så var man jo altid i fare, fordi vi var altid bevæbnet som sådan. Og vi vidste ikke, hvem man mødte undervejs. Det er første gang, jeg nogensinde fortæller noget om det. Altså, jeg synes ikke, at min indsats har været andet end det, jeg får at gøre det. Jeg er ikke nogen helt i den forstand. Altså, jeg har bare været et lille nummer i hele det store billede, der var dengang. Ikke? Holger Danskes hovedopgave, det var jo at også foretage sprængninger, men også at sørge for at medvirke til likvideringer af de stikkere, som var farlige for det danske samfund og var farlige for modstandsbevægelsen. Det var jo ikke sådan lige til, fordi der var stadigvæk en masse danskere, som ikke var danske nok, og som angav deres medborgere til tyskerne for at få penge for det. Og der er en kvindelig stikker, som vi fanger. Vores gruppe var ude og hente hende. Og hun kommer så for en standret. Derude af jeg var ikke selv med til standretten, det var blandt andet en politimand og nogle andre, som har højere i hierarkiet. Og de besluttede sig for, at det skulle likvideres. Og det foregår så nede i skolegården, hvor hun får et skud i nakken, og jeg stod og holdt hende i hånden, når man slip ind. Krigen bryder jo ud der den 1. september 39, og så besætter tyskerne os i den 9. april 1940. Og det giver jo et stort afbræk i mange ting. Den der uhyggelige lyd, der var en luftalarm, det bringer minderne frem det var en kedelig tid på den måde der. Lynhurtigt ned i kælderen, og så lige få lidt tøj med sig, for der var koldt dernede. Og der sad vi så på nogle stole med de andre beboere og andre børn. Det der med at gå ned i de beskyttelsesrum, det har jeg sgu aldrig haft lyst til. Ja. Vi havde jo da politiet blev taget, der oprettede man noget, der hed HIPO, altså Hilfspolizei. Og det var nogle slemme drenge, som jo terroriserede befolkningen og var med til at sprænge forskellige ting i luften. Så har jeg opdaget, at det var kommet en tidlig morgen, og så fik jeg rekvireret nogen fra gruppen og meddelt det, og de var klar til udrykning med det samme. Og så stod jeg oppe i vinduet, jeg havde min moster og min kusine, som også boede deroppe. Og de fulgte den her aktion, og så kom disse 3 mand med deres maskinpistoler og sagde sig igennem døren og skød de der 3 hippoer. Og væk var de i en fart. Og det var en meget dramatisk aktion, og alt var sprøjtet til inde i lejligheden. Men på daværende tidspunkt var behovet for lejligheder så stor, at allerede om eftermiddagen, der stod der folk og ventede på at få lejlighed. Ja, det var meget specielt. Ja, der er de gamle radioer med den der sender på. Vi skulle høre udsendelser fra London, så kom gerne som ved 9-tiden, så men det var Beethovens Skæbnesymfonien. Bum, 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 bum. Så stillede man ind. Så havde tyskerne, de havde sådan støjsender på, så det var svært at få igennem. Men man fik altid lige lidt nyt derfra. Det var, der var masser af ting, som lå, at man havde lyst til at gøre et stykke arbejde for at modarbejde den tyske besættelse. Der var noget at kæmpe for, ikke? Og det var jo så sit land, for han er meget... Altså Danmark er han meget glad for. Tanken om at stoppe,
den har aldrig eksisteret. Det gjorde den ikke, fordi man var inde i et stykke arbejde, og man jo levede i den rus der, at nu skulle man gøre et eller andet, selvom det kommer en lille biting i forhold til alt, hvad der skete. Så alene det, at man kunne se frem til, at tyskerne var nedkæmpet og så videre. Hos de unge mennesker, som var nogenlunde bevidste om, hvad det vil sige at være dansk, de var selvfølgelig imod tyskerne. Montgomery meddeler, at de tyske tropper i Tyskland, Holland, Belgien og Danmark, de har kapituleret. Det var et stort og fantastisk øjeblik. Og vi troede sådan set, at vi var jo sådan temmelig ukendte ved vejen, men så gik vi sådan ud på altanen, og så overfor på hele vejen til Tustrupvej, der kom folk ud af på altanerne og vinkede til os og råbte til løb og så videre. Det var sådan en meget spændende oplevelse også. Altså, ja, de oplevelser, man har fået ind imellem, ikke? Ja, der er hjemsendelsen af alle de sabotører og de, der havde arbejdet for modstandsbevægelsen. Og så startede hverdagen igen, og gik hver til sit, måtte genoptage civilt arbejde. Nogle med mere eller mindre held, og nogle tog desværre deres eget liv. De kunne ikke stå for det psykiske pres, men der var jo ikke noget dengang, der hed psykologhjælp. Det er først noget, der er opfundet senere. Og jeg er sikker på, at den tid, som illegale Holger Danske, den har hjulpet mig kolossalt senere hen i livet, hvor jeg skulle træffe de store beslutninger, hvor jeg samtidig måtte tage nogle afgørelser, som måske nok var for store på det tidspunkt, men som jeg alligevel formåede at magte, fordi jeg havde den ballast, der skulle til. Han har en fremdrift i sig, at han vil noget, og jeg har også indtryk af, at han opnår det, han vil. Og jeg tror, det har gjort, at han ikke kunne spekulere så meget på fortiden, fordi det har været fremtiden, det gjaldt, ikke? Der er jo altid i sådan en periode, er der altså noget, man synes, der kunne være gjort anderledes. Men det kan jo ikke undgås, at når man er i sådan en situation, som man nu er dengang en nødretssituation, hvor man måtte udføre de ordre, som andre havde bestemt, og som var jo ekstraordinære på et daværende tidspunkt, hvor der ingen lov og orden var. Så der er tilbage i bagspejlet, kan man sige, det kunne godt være gjort anderledes, eller det skulle slet ikke være gjort.